I sidste afsnit af Total Drama Island, 22 teenager ankom til øen og fandt ud af, at de skulle tilbringe 8 uger i en ramponeret gammel lejrskole. Deltagerne blev præsenteret for deres første udfordring. De skulle hoppe ud fra en klippe og ned i vandet, som de havde fyldt med glupske hajer. De fleste af deltagerne kastede sig ud i det, men der var nogle enkelte, der blev tvunget til at tage den frygtede kyllingehat på. Ved lejrbålceremonien samlede spændingen sig omkring 2 personer. Courtney har været på lejrvejlederkursus, men nægtede at hoppe i vandet. Og det lykkedes i Sequel at provokere samtlige piger i lejren med sine mandschauvinistiske bemærkninger om kvinder. Og det endte også med, at det blev i Sequel, der som den første blev stemt hjem fra Total Drama Island. Hjemmeundervisning og reality shows var åbenbart en dårlig cocktail. Hvem må bliver sendt hjem i denne uge i den mest dramatiske lejrbålceremoni indtil videre? Det afgøres i dag i Total Drama Island. Hvad vil du være, når du bliver stor? Spurgte min far og mor. Og selvom de er bekymret for mig, så er jeg allerede totalt på vej. Jeg ender som stjerne. Jeg gør mig klar og sætter min frit, for jeg skal bade paparazziennes blitz. Især var røgen fra min dollargrin, for sejren er min. Og jeg ender som stjerne. Total Drama Island. Au! Klokken er ikke mere end 7. Ligner jeg måske en landmand, makker? Godmorgen. Jeg håber, I har sovet godt. Hej, Chris. Du ser helt vildt lækker ud i de shorts der. Det ved jeg. Okay, jeg håber, I er klar, venner, for jeres næste udfordring begynder om lige præcis 1 minut. Ikke for noget, men så kan vi altså næsten ikke nå for morgenmad. Nå, du skal skam nok for morgenmad, Owen. Lige så snart du har gennemført dagens løb på 20 km rundt om søen. Prøver du på at være sjov, eller hvad? Ved du, hvad jeg synes, der kunne være sjovt? Eva, prøv lige at styre dit temperament. Du nyder det her, gør du ikke? Jo, lidt. I har 30 sekunder. Okay, vi har et problem med hende, Eva. Hun skal altså lære at styre sit temperament. Hun har kun været her i 1 døgn, og hun har allerede kølet sin kuffert ud af vinduet og ødelagt låsen på en af dørene til badeværelset. Okay, venner. Gør jer klar? Parat? Løb! Hvor lang tid tror I mon der igen? Jeg vil gerne gå alene. Styr dig. Jeg løber ikke. Især, når jeg ikke har andet at gå i end højhælede sko. Kan ikke få været må have et sygdom. Ja, den kaldes overvægt. Slå det op. Og hvad er din undskyldning, din magre? Irriterende. Jeg er for træt til at fornærme sig. Fut under busserne, venner. Hvis ikke I er hjemme inden spisetid, så får I ikke noget mad. Mand, jeg hader den fyr. Ryd et bord hurtigt! Vi klarede det. Hvorfor tog det så lang tid? Nu har vi tabt udfordringen. Jeg tror, mit hjerte er ved at hoppe ud af kroppen. Hey, vent lidt. Hvis de har tabt, må det jo betyde, at vi har vundet udfordringen. Rolig. Klap lige hesten, venner. Det var ikke udfordringen. Hvad siger du? Hvem er sulten? Efter en hel uge med brun snask, var jeg lige ved at græde, da jeg så buffeten.
Og så jeg det. Buffetbordet. Det var himmelsk. Der var kalkun og kartoffelmos og pølser og rejer og roast beef. Huh? Kan vi ikke lige snukke? Okay, venner. Nu begynder runde 2 af udfordringen. Jeg troede, at maden var den anden runde. Hvad har du nu tænkt dig at gøre ved os? Goth-pigen har fat i noget der. Har vi ikke været nok igennem? Det må jeg lige tænke over. Nej, nu er tiden kommet til at holde dig op ad ton. Til hvad for en ton? Bare rolig. Det her bliver pærligt. Holdet med den sidste vågne deltager slipper for at skulle stemme nogen hjem. Så det du siger, er, at løbet rundt om søen og vores mega madorgie bare var en del af din onde plan om at gøre det sværere for os at holde os vågne? Lige præcis, Gwen. Mand, han er prof. Afsted, afsted, afsted! Hey, hvor længe tror du, der går, før begge hold går i brædderne? En times tid, cirka. Måske mindre. Vi er nu 12 timer inde i udfordringen, og alle 21 deltagere er stadig lysvågne. Woohoo! Det er da totalt let at holde sig vågen. Det kunne jeg gøre i søvne. Woohoo! Hold da op, at tårnet var helt klart noget af det vildeste og mest langt ude, jeg nogensinde har prøvet i mit liv. Det her er helt klart noget af det kedeligste, jeg nogensinde har prøvet i mit liv. Det kunne da være værre. Kunne det? Hvordan? Jeg kunne sidde her uden at have dig at tale med. Okay, min strategi er at finde 2 andre deltagere, som jeg kan danne en alliance sammen med, så vi kan ende som de sidste 3. Spørgsmålet er bare, hvem kan jeg finde, som er enten desperat eller dum nok til at gøre alt, hvad jeg beder dem om? Hvad laver du? Jeg prøver, om jeg kan få blodet til at løbe ned til hovedet. Jeg tror nok, det virker. Må jeg også prøve? Selvfølgelig. Perfekt. Lindsay, Beth, må jeg lige tale med jer? Selvfølgelig. Okay. Jeg har en plan, der skal gøre mig og 2 andre deltagere til de 3 finalister, og jeg har valgt jer 2. Har du det? Men jeg håber bare, I er klar over, at der er totalt meget på spil her. Jeg har valgt at stole blindt på jer 2. Det kræver, I stoler på mig. Så lover jeg at gøre alt, hvad jeg beder jer om. Selvfølgelig. Ja, nu kommer vi 3 i finalen. Ja! Det er for vildt! Heather vil sørge for, at jeg kommer med i finalen. Ja, jeg kommer med i finalen. Nu kommer jeg med i finalen. Men kan jeg vide, hvad der så sker? Apropos alliancer, ved I, hvem jeg synes er super cute? 0. Nix, ham holder du derfra. Hvorfor? Fordi han er på det andet hold. Ja. Vi kissemisser ikke med de andre. Det er imod alliancereglerne. Er der regler? Husker du, hvad jeg lige sagde om at stole på hinanden? Men du kan da godt droppe alliancen. Men hvis du gør det, kan jeg altså ikke forhindre, at du bliver stemt hjem. Nej, jeg vil være med i alliancen. Godt. Så er vi enige. Heather sagde, at jeg ikke må være sammen med ham. Men derfor kan jeg da godt være vild med ham. Jeg går lige på toilettet. Er det ikke Evas MP3-spiller? Jo. Men tror du ikke, at hun bliver sådan helt vildt gal, når hun opdager, at den er væk? Det er lige præcis det, jeg håber på.
og piger. I har holdt jer vågne i hele 24 timer nu. Så nu tager vi det tunge skyts i brug. Eventyr! Ej, det mener han bare ikke. En gang for længe siden lå der et fjernt og kedeligt kongerige. En kedelig landsby. Og i denne kedelige, søvnige landsby, der var fyldt med rigtig kedelige børn, der lavede rigtig kedelige ting. Mand i gulvet. Jeg tænkte, at hvis jeg blev ved med at bevæge mig, ville jeg kunne slå alle de andre. Jeg var bare nødt til at fokusere på sejren. Lad os snakke lidt om vores strategi. Beth? Okay, yndlingssang. She would be loved. Yndlingsfarve? Midnatsblå. Pigen er mystisk. Ikke dårlig. Hey, du må ikke falde i søvn. Okay? Kom, yndlingsfilmscene. Du vil sikkert synes, det er vildt plat. Nej, hvorfor skulle jeg det? Okay. Kyssescenen i slutningen af den der road movie. Du ved, den der med fyren og de 3 piger. Ja, den kender jeg godt. Kan du godt lide den film? Fik jeg forresten fortalt jer, at jeg spiste al kartoffelmosen og tømte hele pølsefadet? Men når jeg spiser kartoffelmos, så går jeg i søvne. Sejt. De falder simpelthen også i søvn sammen. Er du stadig vågen? Ja, det er mærkeligt, men jeg tror, jeg er så træt, at jeg ikke rigtig er træt længere. Giver det mening? Det kan jeg ikke rigtig tage stilling til. Hvor var det nu, Lillebjørn var? Kan du se Karlsvognen? Følg håndtaget op til den klare stjerne, Nordstjernen. Og så den lige der. Sejt nok. Se ham lige. Han er næsten som en statue. Han har ikke bevæget sig i over 50 timer. Hallo? Yep. Hey! Yep. Utroligt. Se lige, hvor koncentreret han er. Hans øjne lå malet på. Jeg så det. Det er da løgn. Det her skal jeg bare se. Det der er bare total griner og nok genialt. Men du er stadigvæk ude. Klamt. Det virkede. Han tissede i bukserne.
kunne dræbe for at få en kop kaffe. Hallo, hvad er der dog i vejen med jeres zombier? Kom nu, så læg jeg dog til at sove. Du må give mig et skud, mand. Jeg spiser gerne grumset. Hvad som helst. Okay, I 5 bliver her hos mig, og I andre går tilbage og får jer et seriøst tiltrængt bad. I stinker. Jeg håbede ikke, det skulle blive nødvendigt. Det sagde jeg også til Chef Hatchet i går, og jeg sagde, Chef, jeg håber ikke, det bliver nødvendigt. Men for pokker, ungerne er hardcore. Og derfor har jeg fundet på den kedeligste, mest søvndyssende aktivitet overhovedet. Helt ærligt. Hvad nu? Okay, ved du hvad? Bare kom an. Natur og historie i Canada. En pop-up-bog. Kapitel 1. Bæveren. Nationalsymbol og en ingeniør af naturen. Skål. Som blev optakt og også anledningen til diskussionerne, der førte til krigen i 1812. Trent, Nej! bliv hos mig. Ja, og så tager vi en tissepause. Nogen, der skal? Jeg har holdt mig indtil videre, Snut. Jeg kan køre hele dagen ud. Ja, men kan du også holde dig i hele 10 kapitler til? Du har 5 minutter, hvis bare du ikke har noget imod lidt selskab. Fint. Men hold dig for dasset. Duncan! Er du der, mester? Og så er der nyheder. Det lader til, at Duncan sidder og trækker torsk i land på tynden. Det betyder, den officielle vinder af Hold dig op af tårnet er... Gwen! De hylende jordjern har vundet! Hvor er min MP3-spiller? En af jer må have stjålet den, og jeg kan ikke klare mig uden musik. Der er ikke nogen af jer, der går nogen steder, før jeg har fået min MP3-spiller tilbage. Okay, den der tog den må aflevere den nu, inden hun splitter hele lejren ad. Hej, venner. Øj, jeg skal love for, der er rodet her. Nogen har stjålet Evas MP3-spiller. Du mener vel ikke den her, vel? Jeg gik netop og tænkte på, hvem den må tilhørte. Jeg fandt den nede ved lejrbålet. Du må have tabt den. Tusind tak. Tak, hvor er det stort. Det var så let. At sætte holdkammerater op mod hinanden. Et let og effektivt trick. Nå, I må undskylde den lille misforståelse. Der var vist alligevel ikke nogen, der havde stjålet den. Okay, måske overreagerede jeg en lille smule. I har alle afgivet jeres stemmer på, hvem I mener, der skal hjem. Der er kun 9 skumfiduser her på fadet. Når jeg siger jeres navn, så kom op og hent jeres skumfidus. Deltageren, der ikke modtager nogen skumfidus i aften, må omgående begive sig ned til skammens kaj, stige ombord på taberbåden og tage hjem. Og man kan aldrig komme tilbage. Aldrig. Den første skumfidus er til Duncan. Bridget. Courtney. Katie og Sadie. Yay! Tyler. DJ. Jeff. Okay. Det her er aftens sidste skumfidus. Eva, skammens kaj venter. Tak. Tusind tak. Jeg gider alligevel heller ikke at være med i det her latterlige reality show.
Au! Smut så hjem og få jer en god nats søvn. I er klaret, frisag. Se, det var det, jeg sagde. Man kan altså ikke opføre sig som en totalt sindssyg psykopat, og så forventer folk bare tilgiver en. Uanset hvor sej og stærk og hurtig Eva er, så får hun aldrig en karriere, hvis hun ikke lærer at styre sit temperament. Eva var et af deres stærkeste kort på hånden. Og nu er hun ude. Jeg styrer det her spil for vildt. Hej, hej, Eva! Slap af! Nå ja, vreden kom der lige til at løbe af med mig. Igen. Og hvad så? De har mistet deres stærkste holdkammerat. Det håber jeg, de er klar over. Hurra for aborne! Lad os love hinanden, at vi ikke ender her i næste uge.